Peter Rasmussen. Jeg er 57 år, har en dreng på 15 og en masse andre børn, som jeg holder meget af. Jeg er tidligere underviser på en fagskole ude i Audebo, Holbæk, og der var jeg i 7 år på beton og struktør. Bygningsstruktør særligt, hovedforløb. Jeg havde lidt grundforløb i starten. Og så har jeg efterfølgende været rodet ind i det faglige udvalg. Stadigvæk er Svendborgudvalget, som jeg også stadigvæk er en del af. Og DM har jeg været dommer ved et par gange, eller 4 gange tror jeg. Og til VM i Salzburg var jeg også nede i 2022. Talenttræneruddannelsen, jeg håber, at det er noget, som jeg kan få et netværk til nogle af de andre trænere, ud, som kommer ned til Falster der. Og det kunne være hyggeligt at få et lidt nærmere kendskab til nogle af dem. Og så er der mine forventninger til dem, som afholder det, at det er noget, som bliver taget seriøst hele vejen igennem. Ikke tak. Nej, skjulte ressourcer. Noget af det, jeg råder meget med, har rodet meget med, det er håndbold. Jeg har været håndboldtræner i 17 år for børn og unge, og damehold også. En gang i en mindre klub, og nu i dag, der er min største interesse nok at sidde stille. Jeg kan godt lide at sidde stille. Jeg elsker at sidde og nulle med min slægt, kigge på slægtsforskning, og det er sådan set det. Glæder mig til at se jer. Hej.